Hej og velkommen til Fitness United på Grønlands Torv i Aalborg. Vi har fået lavet et rigtig fedt center hen, og jeg vil rigtig gerne vise dig, hvordan det ser ud. Så kom med her. Ved check-in, der er vi gået med ansigtsgenkendelse, så du behøver ikke engang noget medlemskort. Og selvfølgelig skal vi have et caféområde, for det er det vigtigste sted på centret, så man kan slappe af og få en gratis kop kaffe efter sin træning. Vi har masser af cardioudstyr for live fitness, super godt mærke. Vores maskiner med vægtmagasin er også for live fitness. Og så har vi Fitness United Wave, hvor du får et armbånd, og du kan tjekke ind på maskinerne. De indstiller sig automatisk til dig selv. Du laver styrkemålinger, og du får 4 bioages, så du kan se og følge dine fremskridt. Vi har masser af kabler, som du også kan benytte. Så har vi plate-loaded maskiner fra Hammer Strength, som er det allerbedste udstyr af den slags på markedet. Vi har racks, vi får en stor rig, og der er frivægte. Og så har vi en fed holdsal, hvor vi kører mange forskellige typer hold i. Tjek vores holdplan ud. Vi glæder os til at se dig i Fitness United.